Velkommen til endnu en video på kanalen, og velkommen til endnu en måneds opdatering. Jeg kommer i den her video til at vise dig fuldstændig åbent op for alle mine aktier, og jamen, så kan du se, om de er steget eller faldet, og hvordan situationen ser ud her i øjeblikket. Bagefter det, jamen, så kommer jeg til at vise dig sådan lidt omkring mine NFT-projekter. Jeg kommer ikke til at sidde og vise dig dem alle sammen overhovedet, men jeg kommer bare sådan til roughly lige at fortælle dig sådan cirka, hvor meget de er værd i øjeblikket, hvis jeg stod og skulle sælge dem ud med det samme. Jeg har ikke nogen kryptovaluta, fordi de alle sammen er investeret i NFT'er, og derfor jamen, så er det altså bare NFT'er, vi kommer til at fokusere på sådan til sidst i videoen. Med det sagt, jamen, så må du bare komme i gang, sådan, så jeg kan vise dig, hvordan der så står til mine aktier i øjeblikket. Jeg er altså logget hen på min Nordnet-konto, og som du kan se i øjeblikket, står der en egenkapital på 71.965 kroner. Der er en markedsværdi på lige knap 71.000 og en saldo på 992 kroner. Så jeg har næsten 1.000 kroner at shoppe amok for, hvis jeg har lyst til det. Markedet er pt. For mig, så har jeg en, kan man sige, tjent 539 kroner i dag med et afkast, positivt afkast på 0,75%. Hvis jeg lige klikker herind, jamen så kan du se, at jeg har taget år til dato her. Jamen der er jeg nede med ca. 1300 kroner, og det svarer til 1,85% af min samlede portefølje. Hvis jeg bladrer lidt hernede af dem, så kan du se min beholdning af mine aktier. Det er nok her, det bliver lidt mere spændende. Fordi den første aktie, jeg har her, jamen det er Danske Bank, og den har jeg altså købt ca. 10.000 kroner, har jeg selv investeret i den, og den har jeg et positivt afkast på 13,64%. Og det er jo den her aktie, hvor jeg så har købt den op, fordi jeg ligesom tænker, at der kommer flere og flere rentestigninger, og det virkede som om, at det havde jeg ret i, og man kan sige, at nu tror jeg ikke rigtigt, at det længere er et spørgsmål, om der kommer rentestigninger med, men hvornår de kommer, og hvor meget de ligesom kommer til at stige med. Derfor tænkte jeg sådan rent personligt, at jeg gerne vil eksponere mod den her banksektor, fordi bankforretningerne, de får det altså bare bedre, når der er højere renter, fordi så kan de jo tjene lidt flere penge. Og indtil videre, jamen der ser det ud som om, det har båret frugt. Jeg har haft den i cirka 2-3 måneder, tror jeg, eller sådan noget, og et afkast på 13%, jamen det er altså mere end godkendt. Hvis at vi klikker, eller kigger længere ned her, jamen så kan vi se FL Schmidt, og de er, altså det er jo den her cement- og minevirksomhed, og det er altså en meget, meget langsigtet investering fra min side af. De har haft det lidt presset, særligt deres cement, hvad hedder det, industri har haft det ret presset her under corona, på grund af stigende råvarepriser osv. osv. Og jeg har købt dem op på nogle forskellige, hvad hedder det, parametre. Både det her med, at de jo også ejer de her kobberminer, jeg tror, at kobber det bliver en af de her råvarer, som vi kommer til at skulle bruge meget mere af, når der bliver produceret elbiler på sigt. Og jamen, så har de også den her grønne omstillingsstrategi for 2030, hvor de gerne vil være helt CO2-neutrale, og det var ligesom mit bud på at købe mig ind i den her grønne omstilling. Den er nede med 6% i afkast for året. Og ja, altså, det lyder lidt vildt at sige, at jeg er lidt ligeglad, men det er faktisk, fordi det er sådan en, jeg gerne vil holde i rigtig, rigtig mange år endnu. Og jeg er sikker på, at om et par år, jamen, så skal den nok være steget meget mere. Så det er lidt ærgerligt, at den er nede lige pt, men altså, de fleste aktier falder i værdi, og det er FL Schmidt altså også gjort her. Heldigvis er det ikke så meget, så mange af de her vækstaktier, som man kunne have brændt nætterne på. Næste, der er det Lundbeck, der har altså noget dårligere afkast, kan man sige. Næsten 12,7, eller ikke næsten, men 12,77% er den nede her. Og den købte jeg også ind på nogle forskellige parametre. Jeg ville gerne ind og have noget medicinal virksomhed i min egen portefølje, og være eksponeret mod det. Og så kiggede jeg meget omkring det her med de her PE-ratios, hvornår synes jeg, aktiekursen var fair i forhold til indtjening på virksomheden osv. Og der synes jeg altså bare, at Lundbeck så rigtig, rigtig fornuftig ud, i hvert fald i forhold til aktiekursen, synes jeg var ret fair prissat i forhold til, hvad virksomheden tjener af penge. Og jamen, så har der været noget omkring alt det her med hvad hedder det, deres pipeline, der ikke har set så stærk ud. Og der er der faktisk kommet nogle nyere takter, som viser, at de faktisk arbejder meget, meget intens på det, og de kommer til at udvide deres pipeline, og det kommer jeg til at glæde mig rigtig meget til. Og desuden så går det rigtig godt for deres migrænemedicin. Der er lige kommet et blueprint, så det bliver får lov til at blive lanceret i nogle forskellige lande osv. Så overall, jamen der er en rimelig tilfreds med den her aktie. Igen, det er ligesom FL Schmidt, så er der altså også en, jeg gerne vil beholde i rigtig, rigtig mange år, så ja, igen, det er nederen, den er nede med 12,77%. Jeg holder bare fast, og om nogle år, så tænker jeg, at den nok skal være tilbage på niveau igen. Den næste aktie, det er Norwegian Air Shuttle. Og der kan jeg huske, at jeg lavede en video, hvor jeg snakker om, at den nu har købt for ca. 10.000 kroner Norwegian. Og sindssygt mange af jer, der skrev, åh, hvad sker der her? Har han fået en hjerneblødning, eller hvad der foregår? Og ikke helt, men jeg medgav også dengang, og det gør jeg sådan så stadigvæk, at det er rimelig meget et sats, men jeg havde det sådan lidt, at flybranchen var max presset, og hvis Norwegian de overlevede den her coronasituation, hvilket det i hvert fald tyder på lige nu, at de kommer til at gøre, der er stadigvæk sindssygt skodregnskab osv., så det er ikke sådan ment, men at
Det virker i hvert fald som om, at der bliver åbnet mere og mere op, og flere kommer til at flyve, og indtil videre den har den skrevet mig et positivt afkast på næsten 26%. Og det er faktisk den bedste aktie, jeg har i min portefølje. Og det var sådan et gamble fra min side, som sagt. Og indtil videre, der virker det som om, det er både frugt. Igen, den her aktie kommer jeg til at beholde mange år, formentlig fremover. Fordi jeg tror altså, der er et meget sådan... meget større vækstpotentiale, og jeg tror faktisk det her med, at nu den steder de her 5-26%, men det tror jeg faktisk kun er starten af det, fordi jeg tænker, at der er flere og flere lande, der kommer til at åbne op. Norwegian kommer til at skulle flyve mange flere afgange, end de har gjort, og derfor så tænker jeg, at på sigt den nok skal stige igen. Jeg er med på, at så er der noget med, flypriserne er presset i bund, og jeg ved ikke lige, hvor stor, hvad hedder det, margin der er, når man ligesom flyver, så mange penge man reelt set tjener og sådan nogle ting, men... altså, vi skal jo nok alle sammen flyve på et eller andet tidspunkt igen, og derfor så er Norwegian altså mit bud på en flyaktie, som i hvert fald performer ret godt og har gjort det sådan de sidste par måneder, her hvor jeg har arvet den. Den næste hernede, det er jo den, der har smadret min portefølje fuldstændig, hvis man skal være helt ærlig, og det skal man. Overforsign, den er altså nede med næsten 56%. Det er en af de sløve dage på kontoret, hvis jeg selv skal sige det. Den har jeg også lavet en del videoer om på min kanal, og der har jeg virkelig lavet mange videoer, hvor jeg siger, hvor det er kæmpe sats fra min side af. Der er nogle af de her aktier, som jeg virkelig ser sådan en stor værdi i. Overforsign er ikke en af dem. Det er altså bare fuldstændig en lotto-kupon. Det er ikke så længe siden. Der var den oppe i kurs 100. Nu ligger den rundt på kurs 14. Ja, så det er altså en seriøs sløv kandidat. Jeg tror, jeg købte til omkring kurs 6-27 eller sådan noget. Nej, det har jeg så ikke gjort, hvis der er over 50%. Nej, jeg har nok købt til omkring kurs 30. Og der, ja, det ser altså bare rigtig, rigtig skidt ud. Det eneste gode er, at Overforsign de selv faktisk har været ude at sige, at der er både blevet skiftet ud i bestyrelsen og i ledelsen, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fint. Og jamen, så er der også det her med, at i foråret, der kommer det til at... der kommer formentlig i hvert fald nyt omkring alt det her med deres situationer, omkring de her produkter og præparater, får de dem lanceret, får de godkendelser osv. Og jeg tror, hvis det er, at de får de her godkendelser, jamen så er jeg altså næsten 100% sikker på, at aktien den kommer til at stige, og den kommer også til at stige rigtig, rigtig meget. Omvendt, hvis ikke, at de får de her godkendelser her, kunne jeg faktisk godt frygte, at det vil være mere eller mindre slut for den her aktie her. Så nu må vi se, altså jeg holder igen fast på den her Overforsign her, og så tror jeg for at være helt ærlig, at hvis at de får den her godkendelse, så kommer jeg til at holde sådan ekstra meget øje med, men jeg tænker, der kommer til at være en fremtid i den. Hvis ja, så holder jeg fast. Hvis nej, så skyder den nok bare afsted. Så et sats fra min side af indtil videre, et rigtig sløv lidt af slagsen. I don't know. Jeg håber, den kommer til at stige på sigt. Den sidste, det er den nyeste, jeg har købt ind, og det er Scandic. Den er nede med 2,86% i øjeblikket. Jeg har ikke købt ind for sådan særlig mange penge, fordi det er sådan en aktie, jeg faktisk gerne vil købe lidt ind over, eller lidt løbende op i, hedder det. Og ja, jeg er lidt af samme årsag som, hvad hedder det... som med Norwegian-aktien. Flere og flere samfund begynder at åbne op igen, og hoteller osv., det bliver også, kan man sige, en branche, som kommer til at få det endnu bedre. Derfor tænker jeg altså også, at det kunne være et godt bud at købe op i den her Scandic-aktie. I hvert fald, hvis man gerne vil være eksponeret mod de her, kan man sige, coronavenlige aktier, altså dem, som har haft det rigtig, rigtig hårdt under corona, men nu ser ud til ligesom at kunne få det bedre, hver samfundet åbner op. Så det er altså det er min portefølje, som den ser ud lige nu. Hvis jeg ikke havde haft Overforsign, så havde det faktisk været, synes jeg selv, en rigtig, rigtig flot portefølje. Den har jeg desværre, og den smadrer altså meget af det, men igen, altså... ja, jeg har jo som sagt købt op på meget, meget lang sigt med alle mine aktier, så der er ikke noget, det er ikke noget, jeg ligger søvnløs over natten, eller det er ikke noget, jeg ligger søvnløs omkring eller noget som helst, men det er selvfølgelig ikke sindssygt fedt at gå ind og se, at man har tabt næsten 56% på en aktie. Men jeg kan så også bare sige, at hvis jeg for eksempel havde købt op i Meta, altså Facebook-aktien, så havde jeg nok også været rigtig langt nede. Hvis jeg havde købt op i Gravity, som jeg snakkede om, der ville jeg jo gerne have købt den til kurs 100. Den er nede på kurs 6-47 i øjeblikket. Der er jeg også brændt nallerne. Så der er mange af de her aktier, som jeg faktisk havde overvejet at købe op i, som jeg ikke gjorde, og det virkelig havde stået skidt til, hvis jeg havde gjort det. Så at Overforsign er den eneste, der sådan virkelig er outlier i forhold til sindssygt dårlig performance, det er fair nok. Og jeg krydser bare fingre, som sagt, for at der kommer positive nyheder her til foråret med den her aktie. Jeg er lige hoppet hen på den flotte lommeregner, og det er altså ikke fordi, vi skal sidde og dvæle henne ved det her særlig lang tid. Jeg vil bare lige kort vise dig sådan, kan man sige, det samlede beløb, som mine NFT'er, de er hver i øjeblikket, hvis jeg solgte det hele ud til den mindste pris i øjeblikket. Og jeg ville nok også godt kunne få lidt mere for det end det her, men sådan cirka. Jamen så det øverste, jeg har skrevet op, det er 6.640. Og det er faktisk mine Solana-projekter. Jeg har både på Solana-kæden har jeg nogle projekter, så har jeg på Ethereum-kæden. Og... man kan sige, Solana-projekterne, der har jeg for cirka 10 Solana, og som dagskursen er lige nu, jamen der er den på de her 664, så det er altså 6.640, hvis jeg solgte ud lige nu af dem. Og på Ethereum, der har jeg 0,35, og det svarer sådan roughly til omkring de her 6.500 kroner. Hvis jeg lægger det sammen, jamen så har jeg altså en samlet NFT-værdi på 13.140 kroner, hvis jeg valgte at sælge det helt ud lige nu.
igen, sådan lidt med aktier, så er det også en langsigtet investering for mig, så jeg kommer til at holde fast i dem og krydse også bare fingre for, at de kommer til at stige i værdi. Så det var altså mine aktier og mine NFT-projekter. Jeg har jo som sagt ikke nogen kryptovalutaer som sådan. Jeg har selvfølgelig en lille bitte smule i mine wallets, men det er altså ikke noget, der er værd at vise frem overhovedet. Og det eneste, jeg har liggende her, jamen det er bare til kan man sige, de her forskellige transaktionsomkostninger, der er, når jeg ligesom køber mine NFT-projekter. Så som sagt ikke noget spændende for mig at vise frem for dig der. Men jamen, en samlet portefølje, som i hvert fald aktiemæssigt ser lidt... Ja, lidt halvskidt ud. Altså, jeg synes faktisk, at jeg er kommet igennem krisen sådan, okay, man kan sige, Overfor-Simon, den slår mig rigtig, rigtig hårdt ud. Det er jeg selvfølgelig helt med på. Men de andre synes jeg egentlig, at performer sådan ret fair. I forhold til mine NFT'er, jamen, der er jeg begyndt at kigge rigtig meget ind i de her, særligt på Solana-netværket. Der er nogle NFT-projekter, som giver passiv indkomst for mig, og der har jeg faktisk lige fået passiv indkomst for to af de her projekter her, hvor det ene, det virker til sådan i øjeblikket, at det giver lige omkring 120-30 kroner om ugen i passiv indkomst, og det andet giver mig ja, omkring 20 kroner eller sådan noget. Så hvis jeg gør det op samlet, jamen så begynder det faktisk pludselig at blive sådan, okay, pæne beløb, altså får ind hver evig eneste uge igennem de her NFT-projekter. Jeg kommer også til på et eller andet tidspunkt at lave en video, hvor jeg viser dig sådan de her passive indkomstprojekter, som man kan overveje at købe op i NFT-verdenen, og netop hvordan det kan være, at man kan få de her passive altså indkomst i forhold til, hvis man ejer nogle NFT-projekter. Så det håber jeg, du synes, det lyder lidt spændende. Jeg er med på, at det er jo sådan lidt noget andet marked end sådan aktiemarkedet helt generelt set, men altså jeg synes bare, at det er altså en spændende investeringsform, og derfor vil jeg gerne dele ud af, kan man sige, mine erfaringer med dig, og så særligt det her med, hvis man kan scout de her projekter, hvor der er noget mulighed for passiv indkomst, jamen så er det jo meget lækkert, at man hver uge eller hver måned altså får lidt ekstra penge, som man potentielt kan benytte sig af. Jeg håber, du synes, det var fedt, at jeg endnu en gang åbnet op her. Det er jo også efterhånden bare blevet en fast, ja, hvad hedder sådan noget, fast video på kanalen, og jeg åbner fuldstændig op og viser mine aktier, mine krypto, hvis jeg har nogle af dem, eller mine NFT'er, som det var i den her video her. Som altid vil jeg blive sindssygt glad for, hvis du gider like videoen, og hvis du godt kan lide det, jeg laver, så husk at smide et subscribe, det hjælper så min kanal rigtig, rigtig meget. Tusind tak for at se med endnu en gang her, og så har jeg ikke så meget andet at sige, end at vi ses til min næste video.